Der er ingen tvivl om, at vi skal ændre vores fødevaresystem grundlæggende. Vi skal have meget mindre animalsk produktion og meget mere planteproduktion. Og så skal vi have mere plads til naturen, og derfor så går vi i SF også til valg på, at vi får en naturens lov, ligesom vi har klimaloven, så der bliver meget mere plads til skov og vilddyr og biodiversitet. I SF der vil vi gøre, som man har gjort i Frankrig, hvor man har forbudt supermarkeder at smide gode fødevarer ud. Jeg mener, det er en skændsel, at der er containere fyldt med god mad. Og jeg ved det, fordi jeg har selv været ude og skralde tidligere og set, hvor voldsomt det ser ud derude. Men så er der jo også en rigtig stor del af vores madspild, som faktisk foregår i husholdningerne. Og der foreslår vi i SF, at brug af madrester, det bliver standard i hjemmekundskab, så man allerede som barn lærer, hvordan man kan bruge madrester i madlavningen, så vi ikke smider så mange gode fødevarer ud. Mit allervigtigste tip i forhold til madspild, det er spis mere plantebaseret. Det er bedre for klima og miljø, og der er faktisk også rigtig mange plantebaserede fødevarer, som har en længere holdbarhed end de animalske slagsen. Jeg synes jo, en god wok er helt fantastisk, fordi man kan bruge alle de grøntsager, man har liggende og putte i, og så bare lige en hurtig curry paste eller noget, og så har man en rigtig lækker ret. Så det gør jeg ofte, hvis jeg har en masse grøntsager i køleskabet, jeg ikke har fået brugt.